Bente Østrup Madsen, tak for et rigtig godt foredrag. Af ren nysgerrighed, hvad er det egentlig, folk spørger? Der må være noget, de spørger om i alle forsamlinger. Hvad er det? Jamen, det de mest spørger om, det er jo, hvad er det bedste ved at bo i bofællesskaber? Og så siger jeg gerne, det er to ting. At man kan være sig selv i sin egen lejlighed, og man kan være sammen med andre. Du nævnte det der med at kan være sig selv. Ja. Men hvis man nu ikke vil være sig selv, er alle i bofællesskabet så lige så sociale som dig, der inviterer fremmede mennesker ind en juleaften? Ja, det tror jeg da nok. Det forventer vi da af hinanden i hvert fald. Men hvis man ikke vil være sig selv, så kan man jo altid gå over i fælleshuset eller fællesrummet, hvad man nu har. Fordi der er altid nogen, der laver noget spændende derovre. Der er måske nogen, der sidder syg, eller nogen, der spiller kort, eller nogen, der bare laver kaffe og sidder og snakker. Så kan man være sammen med andre. Hvis man gerne vil være sig selv, så kan man gå hjem hos sig selv, fordi man har sin egen lejlighed. Nu tænker jeg på den juleaften, du talte om. Hvis det nu var dig, der var alene, tror du så, der var nogen, der inviterede dig ned i fællesrummet? Så vil jeg håbe, at der var nogen, der følte så meget ansvar, at de ville invitere mig. Jeg ville nok ikke tør bede om det selv. Det er jo nemlig det, der ligger nogle begrænsninger, ikke? Ja. Altså, man skilter jo ikke ligefrem med, at man er alene. Nej, men der er også forskel på at være alene og være ensom. Hvis man sidder og føler sig ensom, så er man lidt ængstelig for at gå hen og opsøge nogle andre. Måske er det derfor, man er ensom, ikke? Men når man bare er alene, så ved man godt, at alle de andre er der også. Du er kun alene så længe, du vælger at være alene. Altså det er bevidstheden om, at der er nogen i nærheden af en. Ja, det er bevidstheden om at være forskellen på at være ensom, den følelse at være ensom, og så at være alene. Der er nogle forventninger til indflyttere. Tror du ikke, det er nogle specielle mennesker, der flytter i bofællesskaber? Nej, jeg tror, at vi alle sammen er sociale væsener. Jeg tror, at vi alle sammen har behov for både at være alene, men også meget for at være sammen med nogle andre mennesker, som vi ligesom kan spejle os i eller se forskellen på os af de andre, eller lighederne. Jeg tror, at vi alle sammen har behov for at komme ud af vores egen skal og være sammen med nogle andre og få det fra andre, som man ikke selv har. Og det kan sådan et bofællesskab give? Ja, hvis man er bevidst om ikke bare at forvente noget, men også at give noget. Ja. Nu skal du også give noget, for du kom nemlig til at sige biblioteksafgift. Ja. Og nu spørger jeg, hvorfor får du biblioteksafgift? Det er fordi, jeg hører til de ukendte forfattere, altså... Jeg begyndte først at skrive, efter jeg var fyldt 45, og siden har jeg skrevet 6 bøger. Og de står så på bibliotekerne, og derfor får jeg noget biblioteksafgift. Det er ikke ret meget, men det er nok til, at jeg sådan lige kan få lidt smør på brødet. Har du skrevet bøger om de her bofællesskaber? Ikke endnu. Jeg har planer om det. Ja, det kan jeg godt se på dig. Bente, fra Mjølnerparken og ud til Avedøre, hvad har du ændret? Fordi du begik nogle erfaringer ind i Mjølnerparken, som du ligesom ikke ville have med ud til Avedøre. Hvad for eksempel? Blandt andet den erfaring, at selvom man har fået en idé, som man selv brænder for og synes er en god idé, som har kunnet lade sig gøre det ene sted, så er det ikke sikkert, det kan lade sig gøre det andet sted. Ikke trække noget ned over hovedet på folk. Men har du decideret noget med, hvor du tænker, det her, det skal ikke komme til at ske? Ja, det har jeg. Og det er nogle erfaringer, jeg har gjort, fordi der er jo magtmennesker alle vegne. Der er nogen, som synes, at det her det er en tilpas lille flok. Dem kan jeg dirigere rundt med, som det passer mig. Hvis de ikke bliver bremset på en god måde, på en god og venlig og kærlig måde i tide, så kan de nemt komme til at gøre meget skade. Den erfaring har jeg taget med. At man skal passe på, at den slags mennesker, når de begynder at vise tegn på at ville have magt, at man så skal bremse dem i tide, inden det begynder at ødelægge noget. Og de giver deres magt over i nogle andre baner? Ja, det må så blive deres problem, hvad de vil gøre med deres magt. Jamen tak, Bente. Jeg vil håbe, at erfaringerne fortsat vil være rigtig gode. Men tak skal du have. Det kan de ikke undgå at blive. Selv tak.